er på en tur rundt i hele landet. Aalborg Øst er et ud af 6 boligområder i Danmark, som vi besøger. Og så laver vi en masse musik. Her hvor bor, til jeg bliver stor. I dag bare glor, hvis jeg tror. Ting i hovedet, ting i hjertet. Tænk på dig selv, og ikke på smerte. Her hvor jeg står, det her hvor jeg får. Ikke tro det samme, ligesom i går. Ikke tro det samme, ligesom i går. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hjem til mit hjem, hjem til mit hjem. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hjem til mit hjem, hjem til mit hjem. Hjem til dig eller hjem til mig. Du står der og leder, som om du keder. Du fejl for din mor eller leg med din bror. Vi står der og venter, imens du henter. Står der og venter, imens du henter. Står der og venter, imens du henter. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hjem til mit hjem, hjem til mit hjem. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hjem til mig, hjem til mig. Jeg må ikke lege, jeg må kun tegne. Det eneste I vil, det er lad med mig. Når vi går ud, så får du et ud. Og du skal ikke begynde med at tude. Og du skal ikke begynde med at tude.